Ja. De var over de her 7%, som normalt er sådan en tærskel for, hvad skal man sige, hvornår det er holdbart. Og der var de på, i mange lande, der kom de over 7%, de her renter. Ja. Hvor ligger de i dag, de her renter, i de her sydeuropæiske lande? Jamen, de ligger på et helt andet niveau. Det er rigtigt. Italien, de var over 7,5% på et tidspunkt. Nu taler vi om en rente på 1,8. Men hvordan kan det være, at de er kommet helt derned? Altså, hvad er årsagen til den her, at man pludselig tror meget mere om, hvad skal man sige, stoler mere på de her lande? Fordi ja, de har gennemført reformer, men gælden er der stadigvæk osv. Altså, er det ikke urealistisk lave renter, der lige pludselig er, eller hvad? Hvis man ser på renteudviklingen, så er der klart et vendepunkt. Og det var sidste sommer, da Mario Draghi i en tale i London gik ud og sagde, at de ville gøre alt, hvad der måtte være nødvendigt. Og senere præciserede, at de er klar til at lave ubegrænset opkøb af statsobligationer. Siden da har renterne jævnt bevæget sig nedad. Det her sikkerhedsnet, der er spændt ud, at vi ved, hvis renterne på grund af den ene eller den anden usikkerhed begynder at stige, når de når et utåligt niveau, så vil ECB skride ind og købe op, få renterne ned igen. Det er sikkerhedsnet. Det giver altså en tryghed. Så der er ikke mange, der har lyst til, hvad skal man sige, at spekulere i, at tingene går galt i Italien og Spanien. Fordi så spekulerer man faktisk imod centralbanken. Og det er som regel en dårlig strategi. Hvis vi går tilbage til udgangspunktet, hvor